mit livslange forhold til golf, det er en elsker og en elskerinde, som jeg kommer til at have resten af mit liv, og som jeg skal blive ved med at nærme mig med stor ærbødighed. Og lige så snart jeg tror, jeg har hende, så vender hun den kolde skulder til. Så det er en lang fløjt resten af livet.